Hej, jeg skal forsøge at forklare det her forsøg, som vi har udført, sukker og syre, hvor formålet var, at vi skulle finde ud af, om en sukker kan neutralisere en syre ved at bestemme syrekoncentrationen. Og vores hypotese var, fejlagtigt, at sukker godt kan neutralisere en syre, i det vi kiggede på et sukkermolekyle og antog, at det godt kunne optage hydroner, og derved modvirke syren som en korresponderende base. Det her det er beskrivelsen af udførelsen, og den er jo egentlig ikke så spændende, udover at vi nåede frem til, at der i vores citronsyreblanding uden sukker skulle 11,7 ml NaOH til, før vi havde neutraliseret syren. Og i vores citronsyreblanding med sukker, der skulle der 12 ml NaOH, for væsken var neutraliseret. Så allerede nu kan vi se, at der ikke er den store forskel. Men anyways, vi bruger de tal hernede til at beregne. Først så beregner vi ud fra volumen og vores koncentration af NaOH, der finder vi stofmængden. Og ud fra stofmængden af NaOH, der finder vi citronsyrestofmængden. Og så kan vi finde koncentrationen af citronsyren for både med sukker og uden sukkerblanding. Og det er de to tal her, den der 0,016 og 0,0156 mol, lærer, at vi kan beregne pH. Og det er det, vi har gjort i de her lidt lettere kaotiske beregninger, hvor vi ved hjælp af diverse formler når frem til, at pH i vores blanding med sukker er 2,51, og pH i vores blanding uden sukker er 2,516 cirka. Så det, udover at der ikke er en stor forskel, så er det bemærkelsesværdigt, at vores blanding med sukker, den er surere end vores blanding uden sukker. Men det er selvfølgelig i så lille størrelsesorden, at det ikke har nogen betydning. Så vi kan desværre nå frem til vores konklusion, at vores hypotese var, forkert. Sukker kan ikke neutralisere syre. Og selvom der var den her smule forskel i mængden af NaOH, så er det blevet en fejlkilde, og farveskiftet kan jo altså være sket både før og efter tilførslen af NaOH. Og vi kan også kigge lidt på vores Bjerrum-diagram, hvor vi kan se, at vores pH, den udregnede vi til at være cirka 2,5, som vil sige, at vi har cirka 80% H3CI, altså den originale citronsyre, og cirka 20% H2CI. Vi målte også vores vores pH-værdi i citronsyren, den fik vi til 2,8, hvilket er lidt højere, men det er igen fejlkilder, når man laver de her forskellige beregninger. Så ja, det var sgu lidt det, tror jeg.